Hvis han skubber dig, så træk ham ned, og så gå på ryggen, ikke? Så de kan have en forskel. Giv hånden, giv hånden. Sådan. Træk og skub, Adam. Træk og skub. Og så bryd hans greb. Sådan der. Få din egen greb, Adam, i kraven. Tag fat i kraven. Kør på, Adam. Kør på, kør på. Fortsæt, Adam. Fortsæt. Fortsæt, Baba. Fortsæt. Sådan, Adam. Ja, godt, Baba. Rejs dig op. Rejs dig op, Adam. Op at stå. Op at stå. Op at stå, ja. Skub på ham. Skub på ham. Sådan, Adam. Pas på dine arme. Få den hånd bag væk. Ja, sådan. Træk vejret, Adam, og så giv ham hånden igen. Giv hånden igen. Op at stå. Op at stå, op at stå. Sådan. Pas på armene, Adam. Pas på armene. Rejs dig helt op. Skyd hoften i, Adam. Tag hoften fremad. Frem med hoften. Sådan, Adam. Det er rigtig flot. Bliv ved. Bliv ved, Barbara. Bliv ved. Bliv ved, Adam. Ja, han har ikke noget der. Tryk på knæene, Adam. Flot, Adam. Tryk på knæene. Ja, bliv ved, Adam. Regn. Lav regn. Flot, Adam. Tryk på hans knæ, Adam. Lav din bro. Lav bro. Ja. Det er færdigt. Det var rigtig godt, Adam. Han taber ikke, Adam. Han vil ikke give op. Han vil ikke tabe. Åh, så de stoppede kampen? Ja, de stoppede kampen, fordi han ikke han tabede ikke. Han havde... Åh, i armbånd. Ja, han var, ja han var nok kommet ud af den. Ja, men, ja. Det havde været fleksibel også. Ja. Godt, skat. Godt gået, mand. Ja. Lige så snart jeg skal stoppe, inden jeg ser stoppe, så ja. Så dommeren valgte at stoppe kampen, ikke?